En fredagsøl med kollegerne. Hej Sofie. Hvad skal du lave i weekenden? Ikke så meget. På fredag skal jeg arbejde, og på lørdag skal jeg bare slappe af. På søndag skal jeg hjælpe en gammel ven med at flytte. Bagefter skal jeg måske se min mor. Hvorfor? Michael og jeg tager en øl efter arbejde på fredag. Vil du med? Hvilken dato er det på fredag? Er det ikke den 22.? Nå jo, så er det fint. Det kan jeg godt. Hvad tid er det? Bare efter arbejde. Ved 16-tiden. Kan du det? Jeg får først fri halv fem, men jeg kan komme bagefter. Super. Du må også gerne spørge Lisa og Camilla. Okay, det skal jeg nok. Hvor skal vi mødes henne? Hvad med regnbuen? Regnbuen, der ligger i Stefansgade. Er den ikke lidt dyr? Det ved jeg ikke. Vi kan også tage en anden bar. Kender du nogen? Er der ikke nogen andre hyggelige barer, der ikke er så dyre? Vi kan tage på Propsi. Den er i hvert fald billig. Er det den gamle hyggelige bar med borger og stole udenfor? Ja, præcis. Hvad er klokken? Den er 18. Jeg bliver nødt til at smutte. Vi ses på fredag. En, to, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20